Vinter 150 16 tommer. Det er en drengecykel, som passer der til 3-5 års alderen. En cykel med fuld kædeskærm og bagagebær. Det er single speed. Der er rigeligt ballondæk på. Det er en cykel, som vi kan sende komplet til din dør. Det er en cykel, du kan hente ved Danibikes i Røde Kro. Er du lokal fra Sønderjylland, så kan du leje den. Du kan lease den, hvis du synes, at det er dumt at købe en ny cykel bare for et par år.